Jeg streamer normalt på engelsk og ikke på dansk, så det her det er totalt unormalt for mig. Men jeg er i gang med at prøve at tage kørekort, og jeg magter ikke at prøve at oversætte alt til engelsk, især fordi det er, at jeg kun har 25 minutter imellem hver test. Lige nu er der 14, jeg har bestået, og 2, jeg har dumpet, imens jeg er i gang med at øve mig. Men som I kan se hernede, så skal jeg have 15 bestået, før at jeg kan låse op på de svære prøver. Så før at jeg gør det, så vil jeg bare vise jer, hvordan en normal er. Så de nemme. Det er ikke alle, som jeg er enig med. Det er ikke alle, som jeg synes er nemme. Men jeg består næsten altid, som I kan se. Så jeg har øvet mig rigtig meget, og det håber jeg på kommer til at kunne ses. Især når jeg låser op på det svære. Du har indhentet den forankørende bil. Det er at køre langsomt. Det er ingen kørende bagud. Hvordan vil du fortsætte? Jeg fortsætter med uændret hastighed. Den gode bil. Kører den hurtigere eller hvad? Den kører langsomt. Nej, okay. Jeg tager hastigheden op. Nej, det gør jeg i hvert fald ikke. Jeg nedsætter hastigheden. Ja, det gør jeg. Jeg trækker længere ind til højre på kørebanen. Ja, fordi der er der en lastbil derovre. Den skal jeg da i hvert fald ikke køre i. Og det er den eneste, jeg har. Faktisk første gang, jeg får den her. Hvad skal du være særlig opmærksom på her? Jeg skal køre efter reglen for sammenflætning. Ja, det skal jeg, fordi kan man se herovre, at det er, at som en kørelærer altid siger, når der slettes, så flettes. Jeg skal køre efter reglen for vognbeskrivning. Nej, jeg er særlig opmærksom på lastbilens blinde vinkler. Ja, selvfølgelig er det. Du kører 20 km i timen. Hvordan vil du fortsætte? Ja, det ved jeg godt. Jeg fortsætter med uændret hastighed, eller lidt nedsat. Nej, det gør jeg ikke. Jeg vil gerne køre hurtigere, fordi jeg er ikke en eller anden bedstemor, der kører rigtig, rigtig langsomt. Jeg sætter hastigheden lidt op. Ja, det må jeg gerne. Jeg blinker med forlygten. Nej, det behøver jeg ikke. Modkørende skal holde tilbage for mig. Ja, fordi der er en rød pil der. Til venstre. Du er stået ud af bilen i viadukten. Hvilke regler gælder for standsning og parkering her? Jeg må ikke stands eller parkere her. Det er forbudt at standse og parkere. Ja, tak. Hvad betyder denne tavle med undertavlen? Standsning og parkering er forbudt før tavlen. Parkering er forbudt før tavlen. Standsning er forbudt efter tavlen. Parkering er forbudt efter tavlen. Parkering er forbudt. Man må gerne standse efter tavlen. Fordi man skal lade sig, så man vælter skiltet foran. Altså den vej, man ser den fra, så skubber den fremad. Og så den vej, pilen vender, det er den der vej, det er, den kommer til at tælle fra. Jep. Du kører 70 km i timen. Hvordan vil du fortsætte? Jeg fortsætter med uændret hastighed. Nej, det gør jeg ikke. Jeg sætter hastigheden ned. Ja, det gør jeg. Da jeg er ud af tættere bebygget område, sætter jeg hastigheden op. Okay. Det er også sne og sådan noget. Jeg er særlig opmærksom på nedsat vejgreb. Ja, det er jeg da i hvert fald. Du vil lige ud i krydset. Det er ingen kørende bagud. Hvordan vil du fortsætte? Jeg holder min bane helt frem til fodgængerfeltet. Nej, jeg vil gerne fortsætte lige ud, ikke også? Ja. Jeg skifter banen til krydset ved siden af med det samme. Ja, for jeg må ikke gøre det derovre. Jeg er særlig opmærksom på lyssignalet. Ja, det er jeg også, men der er en helt hvid stribe uden huller imellem, så derfor må jeg ikke gøre det derovre. Hvilke af følgende udsagn er rigtige i forhold til manglende brug af sikkerhedssele som skadefaktorer? Risikoen for at blive dræbt i ulykke er mange gange større, hvis man kastes ud af bilen, end hvis man bliver i bilen. Ja. Hvis man ikke er spændt fast, kastes man ofte rundt i bilen ved ulykke. Ja. Jeg kan godt modstå det tryk, som opstår ved en kollision, når jeg ikke anvender sikkerhedssele. Blot hastigheden er under 50 km, eller blot hastigheden er under 30 km i timen. Nej, det kan man ikke. Hvad skal du være særlig opmærksom på her? Området med fartdæmpning begynder. Ja, det gør den. Opholds af legeområdet begynder. Nej. Børn har ret til at lege på kørebanen. Nej. Jeg er særlig opmærksom på, at det normalt ikke er muligt at køre over 40 km i timen. Ja, fordi en blå firkant med tal inde i betyder, at de foreslår, at man ikke
køre hurtigere end det. Det er ikke noget, man skal. Men foreslår det meget, meget kraftigt. Hvordan kan du blive straffet? Hvornår kan du blive straffet ved at køre bil i spiritus på påvirket tilstand? Hvis jeg har en alkoholpromille på 0,6, ja, det kan jeg godt blive straffet. Hvis jeg har en alkoholpromille på 0,5 og kører usikkert, ja. Hvis jeg har en alkoholpromille på 0,5, men kører sikkert, nej. Hvis jeg har en alkoholpromille på 0,9, ja. Jeg behøver ikke at læse resten, fordi det er, så længe der står 0,9, det er over 0,5, og 0,5 er det højeste, at man må, hvis man kører sikkert. Og ikke er træt, og alt det andet. Du er ved at svinge til venstre her. Hvordan vil du fortsætte? Jeg er særlig opmærksom på minus grønt signalet. Og det er det lille kryds dernede. Ja, det er jeg i den grad særlig opmærksom på. Jeg er særlig opmærksom på, at de modkørende stadig har grønt lys. Ja, fordi ellers ville der være rødt lys deroppe. Jeg fortsætter med at svinge til venstre. Nej, jeg holder tilbage på modkørende. Ja, det gør jeg i hvert fald. Ellers så kører en af os galt. Hvilket som højst sandsynligt begge to, fordi det er 2 biler. Hvornår kan du blive straffet for at køre bil i spiritus påvirket? Det er næsten det samme, jeg lige har haft. Nej. Hvis jeg har en alkoholpromille på 0,6, ja. Hvis jeg har 0,5 og kører usikkert, ja. Hvis jeg har en promille på 0,9, ja. Ja. Hvilke lovbestemmelser gælder for nærlyset? Nærlyset lys skal være hvidt eller gult. Det lyder meget rigtigt. Jeg tror ikke, jeg havde en fejl på den sidste. Bilen skal være udstyret med asymmetrisk nærlys. Ja, det betyder, at den skal lyse mere til højre, end den gør venstre. Ja, det er rigtigt. Nærlyset skal oplyse vejen mindst 100 meter foran. Nej, nærlyset skal oplyse vejen mindst 30 meter foran. Ja. Du kommer kørende med 30 km/t. Der er ingen bagfrakommende trafikanter. Cyklisten er ved at sætte i gang fra vejkanten. Hvordan vil du fortsætte? Jeg holder min bane og kører forbi cyklisten. Ikke nogen bagfrakommende. Det er ikke på vejkanten. Nej, cyklisten er... Ja. Den her har jeg haft før. Jeg har lavet en fejl på den før. Så lad os se, om jeg kan huske det rigtigt. Jeg holder min bane og kører forbi cyklisten. Nej. Jeg trækker længere til venstre på kørebanen. Ja. Jeg sætter hastigheden væsentligt ned. Nej. Jeg fortsætter med samme hastighed. Ja. Men jeg vil gerne overhælde den. Jeg holder min bane og kører forbi. Jeg vil ikke både holde min bane og køre længere til venstre. Nå, jeg laver sikkert en fejl på den her, men nu må vi se. Jeg kan ikke huske det. Hvad betyder tavlen? Motortrafikvej. Ja, det gør den. Det er en fin tavle. De andre, de er fuldkommen ligegyldige. Det er motortrafikvej. Hvad skal du være særlig opmærksom på her? Færdselstavlen, ja. Og den her har jeg ikke haft før. Jeg ved godt, hvad den betyder. Vejen har en hældning til højre længere fremme. Stejl stigning længere fremme. Stejl nedkørsel længere fremme. Ja, det er nedkørsel. Det går længere ned. Men vejen har en hældning til højre. Nej. Den har en hældning, men det er livet, og det går ned. Det går ikke til højre. Ja, det er ret som det betyder ned og ikke op. Det går fra venstre og til højre, ikke fra højre til venstre. Ja. Det må være rigtigt. Du skal til venstre i krydset. Hvordan vil du fortsætte? Jeg bliver i min bane helt frem til fodgængerfeltet. Jeg skal til venstre i lyskrydset. Ja, det gør jeg. Jeg skifter til venstre vognbane. Nej, vi vil gerne blive på højre side, når jeg kommer over på den side af vejen. Jeg er særlig opmærksom på lyssignalet. Ja, det er. Jeg har ubetinget vigepligt i krydset. Nej, det har jeg ikke, fordi at lyset virker, og selvom det ikke virkede, så jeg har højere vigepligt. Ja. Hvad betyder denne tavle? Fritidshjem? Nej. Skole? Nej. Det synes ikke. Den har jeg lavet en fejl på, jeg sagde skole før. Det betyder børn. Eller betyder skole og børn?
Jeg kan ikke huske det. Det er ikke boligområdet, det er ikke fritidshjem. Det er enten skole eller børn eller begge to. Fordi normalt vil jeg sige, det betyder, at det er, at skolebørn kan komme over her. Fordi der er en skole i nærheden. Okay. Du har lige forladt motorvejen. Hvad skal du være særlig opmærksom på her? Flere sving. Det første er til højre. Ja. Yeah. Flere sving det første til venstre? Nej. Det er forbudt at køre hurtigere end 70 km/t? Nej. Hvis jeg kører hurtigere end 70 km/t, kan det være farligt? Ja. Det er ikke en regel, at man skal, men de foreslår det meget, meget kraftigt. Du kører 80 km/t. Det er ingen kørende bagud. Hvordan vil du fortsætte? Jeg sætter hastigheden op med det samme. Og hastigheden ned med det samme? Nej. Jeg sætter hastigheden op til ca. 100 km/t. Nej. Jeg er særlig opmærksom på nedsat vejgreb. Nej. Jeg fortsætter med uændret hastighed 80 km/t. Ja. Fordi det kan godt være, at der ikke er nogen, og det er totalt lige strækning. Men derfor er, maksimum hastigheden på en landevej stadig 80 km/t, når du må ikke køre hurtigere med mindre, at det står der. Og det gør det ikke. Og det tror jeg faktisk ikke, det kan. Jeg tror kun, det er på en motortrafikvej, det kan komme op til 100 km/t. Hvad betyder tavlen? Anbefalet hastighed 40 km/t. Nej, fordi den er rund og ikke firkantet. Lokal hastighed begrænsning på 40 km/t. Nej. Ophør af lokal hastighed. Okay, er det lokal? Okay, jeg går ud fra det lokal. Jeg har aldrig hørt ordet lokal hastighedsbegrænsning. Man kan bare sige, at det er en nedsat hastighedsbegrænsning, fordi der er en skole i nærheden. Ophør af lokal hastighedsbegrænsning på 40 km/t. Nej. Skidt pyt. Det er rigtigt det her. Du er kørt en forkert vej og må vende om. Det er ingen modkørende. Hvordan vil du fortsætte? Ja, så kør. Jeg er ikke sikker. I giver tegn med venstre blinklys. Ja, vi må gerne køre til venstre her. Det siger den der her. Den sidste skal lige ud. Jeg er i tvivl. Der står ikke noget med, at jeg ikke må dreje til venstre, og der står ikke noget med, at jeg ikke må lave en uvending. Så lad os håbe, jeg ikke tager fejl. Jeg er sat opmærksom på bagfra kommende, som måske ikke forventer, at jeg foretager uvending i krydset. Tror jeg ikke, fordi jeg ved godt, det er en lastbil der, men stadigvæk. Jeg er ikke sikker. Det er forbudt at foretage en uvending i krydset. Det tror jeg ikke. Jeg finder et andet sted at foretage en vending. Jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg har haft den før. En gang, men det er så lang tid siden, jeg kan ikke huske det. Du har kørt en forkert vej og må vende om. Der er ingen kørende bagud. Jeg må ikke lave uvending. Jeg må gerne dreje til venstre. Jeg foretager en uvending. Nej, det må jeg ikke. Jeg er særlig opmærksom på, at det er ubetinget vigepligt i krydset. Ja, det er der, fordi der er pil der. Jeg er særlig opmærksom på, at det er højere vigepligt i krydset. Nej, for det kan kun være en af gangen. En regel af gangen. Jeg finder et andet sted at vende. Ja, det gør jeg. Du kører 80 km/t. Hvordan vil du fortsætte? Jeg fortsætter med uændret hastighed 80 km/t. Jeg sætter hastigheden ned til 70 km/t. Nej. Jeg sætter hastigheden ned til 60 km/t. Ja, fordi det er lovkrav, fordi det står der på skiltet, og den er rund. Jeg er særlig opmærksom på vejsving. Ja, for der er et vejsving. Ja. På grund af vejsvinget længere fremme, har du sat hastigheden ned til 70 km/t. Hvordan vil du fortsætte? Jeg er særlig opmærksom på færdselshavnen. Ja. Jeg er særlig opmærksom på dyrevildt og omkring vejen. Ja. Jeg fortsætter med uden hastighed. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, det kan sætte. Nej, for der er en lige der. Der er en lige der. Lige der. Jeg nedsætter min hastighed væsentligt. Ja. Fordi hvis der er en, er der næsten altid flere.
Klar. En forkert. Hør det. Okay, ja, det var den der. Jeg havde alle sammen ret rigtigt, ud over den her, men den undrer mig ikke. Okay, det hele var rigtigt ud over den der. Jeg er særlig opmærksom på bagfrakommende, som måske ikke forventer, at jeg foretager en uvending. Jeg ved ikke, hvorfor at jeg skal være særlig opmærksom på det. Det ved jeg virkelig ikke. Altså med at dreje til venstre, eller med at lave en uvending, altså det er stadig samme retning, jeg tager. Det kører jo ikke ind på den her vejvending igen, så den forstår jeg ikke. Man skal altid give et time med blinklyset før vending. Vendingen skal ske forlænges til venstre, med mindre forholdene ikke tillader dette. Bagfrakommende kan blive overrasket over, at du bremser så meget ned. Det er ikke forbudt at vende. Den blå tavle er i henhold til miljøzone. Ja, det giver god mening. Okay, så. Yep. Okay. Men en fejl. Det er okay. Det kan jeg acceptere. Men jeg har fået 15 bestået nu. Det kan sige, at jeg har løst op på den her. Jeg vil ikke gøre det lige nu, men jeg vil gøre det senere. Og ja. Vi ses senere. Det er nu senere, og jeg er klar til at klare den svære prøve. Jeg har ikke nogen anelse, hvordan det kommer til at gå. Jeg er rigtig nervøs, fordi jeg kan huske, hvordan at det gik forfærdeligt i starten, da jeg prøvede de her. Altså, da jeg prøvede dem på papir. Papir, hvor det er, at ja. Nogle af dem klarer jeg rigtig godt, nogle af dem klarer jeg rigtig dårligt. Men det er nu tid, og jeg vil gøre mit bedste. Du er stået ud af den sorte bil. Det er 3,10 meter ud til spærrefladen. Hvilke regler gælder fra standsning og parkering her? Jeg har ret også haft den her før på den nemme, så det er interessant. Det er tilladt at lade bilen stå her i 2 til 3 minutter. Ja. Det er til at parkere bilen her. Ja, det tror jeg sgu også det er. Det er helt ærligt. Fordi jeg kan ikke huske, hvor langt det skal være imellem. Det kan godt være, det er 3,10 meter, det kan godt være det mindre, jeg ved det ikke. Du er ved at indhente motorcyklisten. Det er at køre langsomt 40 km i timen. Det har jeg også haft før. Det er ingen kørende bagud. Hvordan vil du fortsætte? Jeg sætter hastigheden ned og bliver bag motorcyklen. Nej. Jeg skifter til venstre vognbane. Ja. Jeg overhaler. Ja. Det gør jeg sgu. Hvad skal du være opmærksom på vedrørende sygdom, medicin og træthed i forbindelse med bilkørsel? Træthed skærper, standser og forbedrer køresikkerhed. Det er forbudt at køre bil, hvis man ikke kan gøre det på fuld betryggende måde, fordi man er syg, træt eller har fået medicin. Ja, det er i den grad forbudt. Medicin der kan nedsætte opmærksomheden og reaktionsevne er oftest mærket med rød trekant. Ja. Hvis man på grund af sygdom, træthed eller medicin ikke kan køre på fuld betryggende måde, kan man blive straffet. Ja, det kan man så godt. Hvad skal du være særlig opmærksom på her? Jeg skal passere den blå tavle venstre om. Jeg skal passere den blå tavle højre om. Jeg må selv vælge, om jeg vil passere den blå tavle venstre eller højre om. Ja. Tavlen betyder valgfri passage. Ja. Det er 2 ting, der betyder fuldkommen den samme ting. Men ved du hvad? Det er okay. Pointen er, at jeg har ret. Den har jeg ikke haft før. Du kører 20 km i timen. Hvordan vil du fortsætte? Jeg fortsætter med uændret hastighed. Nej. Fordi de er første ret, det har jeg ikke. Det kan jeg normalt også godt se, fordi det er noget af min vej, der er spærret. Jeg regner med, at modkørende holder tilbage for mig. Nej. Jeg bremser. Ja, det gør jeg i hvert fald. Jeg holder tilbage for den modkørende. Ja, det gør jeg også. Hvilket er det samme ting. Så ja. Du vil til højre i det lysregulerede kryds.
Altså anden gang det er muligt. Hvordan vil du køre? Du vil køre til højre. Altså anden gang. Jeg vil da stadig gå derover. Jeg er særlig opmærksom på bagfra kommende. Ja, det er. Jeg giver tegn med højre blinklys og bliver ved med at blinke til jeg har svinget til højre. Nej. Hvis der er frit bagude, trækker jeg i banen længst til højre med det samme. Ja. Jeg venter med at trække ind i højre vognbane til jeg har passeret første sidevej. Nej. Det gør jeg ikke. Jeg kan lige så godt gå derind nu, fordi der står der, jeg kan køre ind af begge to. Så der er ikke nogen grund til at jeg skal vente. Jeg har bare ret i den her. Og den anden har jeg ikke haft før. Den har jeg heller ikke haft før. Hvad skal du være særlig opmærksom på her? Jeg har ubetinget vigepligt. Nej. Kørende fra siden ned vejen har ubetinget vigepligt. Ikke hvad jeg kan se af. Jeg skal holde tilbage på kørende fra sidevejen. Ja. Det er højre vigepligt i krydset. Ja. Hvilket betyder fuldkommen den samme ting. Du kører med 60 km/t. Hvordan vil du fortsætte? 60 km/t. Jeg sætter hastigheden op til 80 km/t. Nej. Jeg sætter hastigheden ned til 40 km/t. Nej. Jeg sætter hastigheden ned til 50 km/t. Nej. Fordi der står, at jeg kan køre 60. Jeg fortsætter med uændret hastighed 60 km/t. Ja, det synes jeg gerne, I må. Hvad skal du være særlig opmærksom på her? Vejkrydset. Ja. Men den der virker ikke. Lyssignalet er ude af drift. Ja, det er det. Jeg har ubetinget vigepligt i krydset. Ja, fordi der er en fin lille trekant der. Jeg skal holde tilbage for kørende fra højre. Ja. Og venstre. Hvis den siger, at den der er en fejl. Fordi jeg skal holde tilbage fra kørende fra højre. Ja, det skal jeg. Men jeg skal også holde tilbage på kørende til venstre. Der står ikke, at jeg har højre vigepligt, fordi det har jeg ikke. Men jeg skal stadig holde tilbage på folk til højre, fra højre side, men også fra venstre. Jeg er rigtig nøje, som den bliver rigtig. Nej. Hvad skal du være særlig opmærksom på her? Vejkryds. Ikke hvad jeg kan se af, nej. Kørebanens tilstand. Nej. Område med fartdæmpning. Nej. Jeg er særlig opmærksom på, at jeg kører på en parkeringsgade. Ja. Det lyder sgu meget rigtigt. Uden at være helt sikker på, om det er et ord, men det er det til synligheden. Du skal svinge til venstre længere fremme og er ved at indhente bussen. Jeg kører langsomt. Hvordan vil du fortsætte? Jeg sætter hastigheden ned. Rundt. Du skal svinge til venstre længere fremme. Altså her i det her kryds, eller det over? Jeg kører ind i busbanen med det samme. Nej, det må jeg ikke. Jeg holder min bane. Ja, det gør jeg. Jeg kører forbi busserne til højre. Jeg kører forbi busserne til højre, altså indenom. Altså, igen bliver på den her side. Ikke også? Ja. Det er ned. Ja. Jeg er ikke 100% sikker på, om den vil have, altså den siger længere fremme, men det her det er også længere fremme herover. Så jeg går ud fra, at jeg skal gøre det her. Men igen, lige nu er jeg overhovedet ikke sikker. Jeg håber godt nok, jeg blinker. Hvornår er det lygtetændingstid? Fra solnedgang til solopgang. Ja. Fra en halv time efter solnedgang til en halv time før solopgang. Nej. I tog, dis og regn om dagen, hvis jeg ikke selv kan se tilstrækkeligt. Ja. I tog, dis og regn om dagen, hvis det kan hjælpe andre til bedre at se, at jeg kommer kørende. Ja. Hvad skal du være særlig opmærksom på her? Gågade begynder. Ophold og legeområde begynder. Ja.
Jeg må kun køre ind, hvis jeg har et ærne på stedet. Nej. Voksne og børn har ret til at opholde og lege på kørebanen. Ja. Yeah. Du kommer kørende med 40 km i timen. Hvordan vil du fortsætte? Jeg er særlig opmærksom på modkørende. Ja. Da vejen er smal, trækker jeg så langt til højre på kørebanen. Ja. Jeg nedsætter min hastighed væsentligt. Det vil jeg normalt sige ja til. Jeg holder min hastighed gennem svinget. Jeg føler, jeg får en fejl her. Pointen er, at hvis det er, at du har en test, som jeg har her, og det er, at der er en motorcykel, der kører her. Hvis det er, at alt er godt, altså at solen skinner, det er ikke glat, eller noget som helst, der er ikke noget på vejen, så kører motorcyklen dobbelt så hurtigt, som den må. Så jeg må ikke sige, at jeg nedsætter hastigheden væsentligt. Jeg er ikke 100% sikker på det her. Jeg får selv en fejl her, men skib det. Du kører ca. 110 km i timen og er ved at indhente den forankørende. Det er ingen bagfrakommende. Hvordan vil du fortsætte? Du kører ca. 110 km i timen og er ved at indhente. Der står ikke noget om de andre hurtigere. Jeg er særlig opmærksom på opsprøjtning fra lastbilen ved overhaling. Ja. Inden jeg overhaler, tænder jeg for bilens væsker. Ja. Jeg gennemfører overhalingen. Ja, det er godt. Jeg overhaler den her kører sikkert hurtigere, så ja. Inden overhalingen tænder jeg for det lange lys. Du kommer kørende med 30 km i timen og skal lige ud. Hvordan vil du fortsætte det? Jeg er særlig opmærksom på fodgængere. Jeg standser på fodgængerne. Jeg orienterer mig også efter mulige fodgængere lige før og efter fodgængerfeltet. Det ved jeg ikke, om jeg skal, men det tænker jeg, det er sikkert en god idé. Men kommer det til at give mig en fejl? Muligvis. Jeg tror sgu, jeg fejler den her. Der er jo et spørgsmål tilbage. Lad os se, om det kommer til at gå godt. Hvad skal du være særlig opmærksom på her? Vejsvinget. Nej. Muligvis er det noget derovre. Jeg er ikke 100%. Altså. Ikke. Manglende kørebanestriber. Ja. Fodgængerfelt længere fremme. Ja. Kørebanens tilstand. Nej. Jeg ved ikke, om jeg skal være særlig opmærksom på vejsvinget. Det får sikkert også en fejl på. Jeg føler, på en fejl på det hele lige nu. Hvilket af følgende udsagn er rigtigt i forhold til forskellige aktiviteters indvirken på opfattelse og reaktionsevne under kørsel? Hvis jeg indtaster GPS-oplysninger under kørsel, kan dette aflede noget af min opmærksomhed fra trafikken, så min opfattelse og reaktionsevne derved svækkes. Ja. Det er uden betydning, hvad jeg laver i bilen under kørsel. Nej. Hvis jeg spiser mad under kørsel, kan dette aflede noget af min opmærksomhed fra trafikken, og som min opfattelse og reaktionsevne derved svækkes. Ja. Hvis jeg taler med passagerer under kørsel, kan dette aflede noget af min opmærksomhed fra trafikken, så min opfattelse og reaktionsevne derved svækkes. Ja, især hvis vi snakker om noget, der sørger for, det er, at jeg skal tænke alt for meget. Hvad skal du være særlig opmærksom på her? Gågade. Varekørsel tilladt. Ja, men jeg er ikke en varekørsel, så jeg må ikke engang køre den. Området med fartdæmpning begynder. Nej. Området med fartdæmpning ophører. Gågade begynder. Ja. Jeg må ikke gå det. Jeg må ikke køre den. Du kører 130 km i timen. Okay. På en motorvej og er ved at indhente de forankørende. Det er ingen bagfra kommende. Stopper den da ikke? Det ligner, den stopper. Jeg må heller ikke overhale.
Nej, de der må ikke overhale. Jeg må gerne overhale. Fortsæt. Jeg tænder blinklyset til venstre overhaler de forankørende. Kan jeg jo ikke rigtigt. Jeg kan gøre det ved den der, men den der. Det er forbudt for mig at overhale på dette stykke af motorvejen. Nej, det er det ikke. Lige nu siger jeg tænder blinklyset. Det er forbudt for mig at overhale på dette stykke af motorvejen mellem klokken 6 og 18. Nej, fordi jeg har ikke noget transport på min bil. Ved vognbaneskift på denne vej skal jeg benytte blinklyset. Ja, det skal jeg. Pointen er, jeg skal kun foran den der, men det ser altså ud til, at den blå bil den er i gang med at stoppe lige nu. Så jeg er ikke lige helt sikker på, hvad det kommer til at ændre på den her. Du vil lige ud i dette lyskryds. Du er begyndt at køre ud i krydset med lav hastighed. Modkørende kører langsomt frem for at svinge i krydset. Hvad gør du? Hvor vil jeg hen? Jeg vil lige ud. Jeg sætter hastigheden op. Nej, det gør jeg sgu ikke. Jeg kan ikke engang komme forbi alligevel. Jeg er særlig opmærksom på modkørende. Det ser ud til at fortsætte. Jeg aktiverer hornet. Ved du hvad, det må jeg faktisk gerne. Fordi den må ikke køre ind foran mig og spærre mig. Ja, det tror jeg faktisk, jeg gør. Så frem den modkørende ikke stopper, bremser jeg og venter med at fortsætte over krydset til modkørende er væk. Jeg må gerne aktivere hornet, når det er en bil. Hvilke lovbestemmelser er gældende for kørsel i mørke og i lygtetændingstiden i øvrigt? Inden for byen skal jeg i lygtetændingstiden køre med kørelys. Nej. Inden for byen skal jeg i lygtetilstanden køre med position. Nej. Nærlys. Ja. Uden for byen skal jeg i lygtetændingstiden køre med nærlys, og så fremt det ikke generer nogen trafikanter, kan jeg køre med fjernlys. Ja. Du er stødt ud af den sorte bil på en bro over en motorvej. Hvilke regler gælder for standsning og parkering her? Det er ikke tilladt at standse her, det er ikke tilladt at parkere her. Så det er forbudt at standse her, det er forbudt at parkere her. Ja tak. Du er stået ud af den røde bil. Hvilke regler gælder for standsning og parkering her? Det er jo et sving af det hele. Det tror jeg godt nok ikke, jeg må. Ikke når der er så tæt på et sving. Så i en rød bil, hvilke regler gælder for den standsning og parkering her? Det er forbudt at parkere her, det er jeg helt sikker på. Normalt er det tilladt at stå af her i 2-3 minutter. Jeg tænker det er så tæt på der. Lad være med at sige det tilladt. Jeg håber virkelig ikke, kan få en fejl på grund af det her. Hvad betyder denne tavle? Indkørsel er forbudt. Ja. Kørsel i begge retninger er forbudt. Nej. Stop. Nej. Vejen er spærret længere fremme. Nej. Jeg tror ikke, jeg består. Jeg bestod. Woo! Holy moly. Det troede jeg virkelig ikke, jeg gjorde. Okay. Jeg fik en fejl der. Jeg troede, jeg havde ret med mig. Jeg var ikke sikker på, om jeg havde forstået rigtigt. Jeg sætter hastigheden ned. Du har ikke svaret nej. Du svarede ja. Nå. Det gør jeg så ikke. Bus angiver, at banen er forbeholdt busser i rute. Her må biler ikke køre. Hvis du fortsætter med uændret hastighed, hold din bane og kør forbi busserne til højre, altså indenom. Da dette ikke betragtes som en overhaling, fordi busbanen er en selvstændig bane. Ja. Det giver stadig ikke noget svar på, hvorfor jeg ikke skal sætte hastigheden ned. Skip it. Hvad er de andre, jeg har fået bare i den her? Okay. Jeg holder med... Ja, okay. Ja, selvfølgelig. Så får det en forkert, hvor jeg begge to forkert. Jeg skal ikke sætte min hastighed ned. Selvom den kører dobbelt så hurtigt. Okay. Du skal trække til højre for at give plads til den modkørende.
Da du kun kører 40 km/t, er det ikke nødvendigt at nedsætte hastigheden yderligere. Ja, jeg tænkte heller ikke, at jeg var for hurtig, men okay. Det er okay. Det er en fejl, jeg kan acceptere. Vi er enige i den. Okay. Jeg aktiverer hornet. Nej, Frederik. Lad være med det. Fint. Modkørende der svinger til venstre uden at holde tilbage er et risikoforhold under ligeudkørsel i kryds. Du skal ikke bruge hornet, da situationen ikke er farlig, i det du sagtens kan nå at bremse, hvis den modkørende fortsætter. Okay, fint. Men jeg vil gerne prøve at dytte nogen, altså. Helt ærligt. Lad mig dog gøre noget. Lad mig dog have det sjovt. Næste gang så. Okay, jeg måtte gerne lade bilen stå i 2-3 minutter. Jeg tænkte sgu nok. Parkering er forbudt på kørebanen på hovedvejen, uden for et tætte bebygget område. Den tænker jeg til det. Det ved jeg godt. Men jeg tænkte bare, fordi der er et sving derovre. Og det i forvejen er svært at se. Så er det måske ikke særlig smart, at det er, at jeg kan komme derover og være sådan der. Okay. Alt er fint. Pointen er, jeg har bestået. Og jeg er stolt over det. Så nu skal jeg bare øve det her mange gange til. Før den 26. november, hvor jeg skal op til min rigtige teoriprøve. Jeg er rigtig nervøs, men jeg glæder mig også til at se, om jeg kan bestå. Men med nok træning på dem her, skal det forhåbentlig nok gå. Hvis det ikke er sværere end det her, så har jeg en god chance. Problemet er bare, at jeg har fået at vide, de er meget svære. Jeg har fået at vide, at de bruger rigtig komplicerede ord. Altså ældre ord og sådan noget. Men også, at nogle gange bruger de forskellige ord til samme, som har samme mening. Så det gør det heller ikke særlig nemt. Men vi må vente og se. Jeg tror ikke, jeg vil poste den her video, før at jeg er færdig med min teoriprøve. Så vi må se, om jeg består eller ej. Nå. Det ser ud til, at det er, at de her test har faktisk ændret sig en del. Så som jeg også godt kan se, hjemmesiden her ser en lille bitte smule anderledes ud i forhold til, hvad den så ud før. I hvert fald så vidt jeg husker i. Og det tror jeg er rigtigt. Så. Men som jeg også godt kan se, så har jeg nu taget endnu flere. Og jeg har ikke dumpet nogen siden, at jeg har optaget de andre videoer. Men hvad vi cirka, ja, de er svære nu. Fordi, som sagt, de er anderledes. Du kører 40 km/t, hvordan du fortsætter. Jeg sætter opmærksom på modkørende. Nej, jeg hastigheden ned. Nej. Jeg fortsætter med uændret hastighed. Det er lidt høj. Eller lidt højere hastighed, ja. Okay, den har allerede normalt nu. De andre, de har virkelig været stor forskel på i forhold til den her. Altså som i virkelig meget sværere. Det vil være sat opmærksom her. Jeg kører op og langt, ja. Ubetinget virkelig, ja. Okay. Mærkeligt. Du kører den rundkørsel med cirka 20 km/t. Bilen fra højre kommer hurtigt frem. Giv ikke tak til at ville stoppe. Hvordan vil du fortsætte? Jeg satte opmærksom på bilen fra højre. Jeg aktiverer hornet. Normalt vil jeg sige ja. Jeg har haft det her spørgsmål før. Det nej. Den kører. Bilen fra højre kommer hurtigt frem og giver ikke tegn til at ville stoppe. Frem den bilen ikke giver tegn til at standse før rundkørslen, bremser jeg bilen. Selvom bilen ikke giver tegn til stands, fortsætter jeg.
Og her må jeg gerne standse, jeg må ikke parkere dog. Står man ved parkingbilen. Stille bilen i mindre end 3 minutter, mens jeg forlader den. Stille bilen i mere end 3 minutter, mens jeg forlader den, ja. Stille bilen i mere end 3 minutter, mens jeg bliver bagrettet, ja. Stille bilen i mere end 3 minutter, mens jeg læser gods på eller af. Nej. Det er standsning. Så de her havde jeg 24 af i de andre tester. Hvilke lovbestemmelser og forhold er gældende for bremser? Driftsbremser skal virke kun på baghjulet. Nej. Hvis den er skrevet anderledes. Driftsbremser skal virke på alle hjul og kunne bremse bilen sikkert hurtigt og virksomt ved alle hastigheder og belastninger. Ja. Geotænkning af bilen under let opbremsning er på vandret er normal. Geotrækning af bilen under let opbremsning på vandret vej er tegn på fejl. Ja, det gætter mig til. Ja, nu kommer alt det her. Okay. Hvad er gældende for forhold vedrørende energi og miljø? Rigtig kørsel. Ved kørsel med tændt stedvarme stiger energiforbruget. Ja. Det er energibesparende at komme så hurtigt som muligt hen til et signalreguleret kryds, hvis signalet viser rødt eller gult. Nej. Under fremkørsel mod lyskryds skal det forudses om standsning på gult eller rødt bliver nødvendigt, og i så fald skal man tilpasse hastigheden det sidste stykke frem mod krydset. Ja. Ved hastighedsnedsættelse kan energiforbruget reduceres ved at slippe speederen helt, så vidt muligt undgå at koble ud. Ja. Og jeg kan ikke læse de her så lang tid, så jeg læser ikke altid det hele af dem. Hvilket lovbestemmelser er gældende for vedrørende hastighed? Uden for tætbebygget bortset fra motorvejen, må man højst køre 80. Nej, højst køre 80. Ja. Uden for tætbebygget område, bortset fra motorvejen. Kørsel med tilkobling, registreringspligt, afhængighedskøretøj må man normalt køre, højst køre 80. Ikke 100. Jeg gør, man kun kan køre 80. Jeg ved, man kan køre langsommere. Jeg kan ikke huske, hvor høj hastighed det er. Hvilke lovbestemmelser er gældende for reflekser? Det skal være 2 røde, godkendte og mærkede bagudvendende reflekser, som er trekantet. 2 røde, godkendte og mærkede bagudvendt reflekser, som er trekantet. Nej. Det skal være 2 røde, godkendte og mærkede bagudvendte reflekser. De må godt være runde. Det skal være 2 røde, godkendte og mærkede bagudvendte reflekser. De må ikke være trekantede. Det er rigtigt, det må de ikke. Hvilket forhold er gældende i forhold til kørsel med for høj hastighed? Overskridelse af hastighedsgrænsen med mere end 30% giver et klip i kørekortet? Ja. Første 3 år, første gang så er kørekortet i kategori B. Man kun have 2 kørekort? Ja. Klip i kørekortet. Første gang så være for kørselsforbud ved hastighed på mere end 60 km/t, 60%. Eller ved kørsel over 160. Det lyder meget rigtigt.
Jeg mener også, jeg har haft den her. Har man kørt med en hastighed på 200 km i timen, eller derover, eller kørt med hastighed på mere end 100 km i timen, og samtidig overskrider, er det, ja, det er vanvidskørsel. Hvilket af følgende udsagn er rigtigt i forhold til unge bilister og bilkørsel? Det sker mange uheld med unge bilister. Ja. Godt, jeg ikke er unge mere. Manglende erfaring kan give unge bilister vanskeligheder i starten. Ja. Det er kun få uheld med unge knallertkøretøjer. Nej. Nogle unge fristes til at bruge bilen til at udfordre egen evne til at opleve spænding. Ikke mig dog. Hvilke lovbestemmelser er gældende for bremser? Bremser skal umiddelbart efterses, hvis der er let bremsevæske. Ja. Bremser skal umiddelbart efterses, hvis kontrollampen lyser under kørsel. Ja. Bremsen skal umiddelbart efterses, hvis bremsepedalen kan trædes længere ned end normalt. Tilsyneladende, ja. Hvis kontrollampen for ABS bremsesystemet ikke slukkes kort tid efter igangsættelse, er det tegn på fejl i ABS bremsesystemet. Ja. Hvilke lovbestemmelser gælder for nærlyset? Nærlyset skal være hvidt eller gult. Ja. Bilen skal være udstyret med asymmetrisk nærlys. Ja. Og den skal lyse op mindst 30 meter foran. Ikke 100 meter. Det vil være en lang distance med fjernlyset. Hvilke lovbestemmelser er gældende for bilens dokumenter? Ved kørsel med påhængskøretøj skal bilens og påhængskøretøjet registreres medbringes ved kørsel i Danmark. Kan medbringes kopier. Ja. Kvittering for betalt vægtafgift skal medbringes. Kvittering for betalt vægtafgift skal medbringes. Tror jeg ikke. Ved kørsel i udlandet skal de originale attester eller en af et motorkontor udstedet genpart medbringes. Det lyder noget rigtigt. Jeg tror ikke, man skal have den anden. Hvad skal du være særlig opmærksom på i forhold til egne kompetencer? Alder og selvopfattelse har indflydelse på førerens valg af adfærd i trafikken. Ja. Personlige faktorer som selvkontrol og holdninger har indflydelse på førerens valg af adfærd i trafikken. Rigtigt. Førerens valg og adfærd i trafikken er uafhængig af uligevægtig sindstilstand på grund af stærk ophiddelse. Normalt vil jeg sige nej, på grund af den siger uafhængig. Men det kan godt være, at jeg misforstår ordet uafhængig. Men jeg har haft et spørgsmål før, og den skal være den der. Evnen til at forudse og analysere risici i trafikken har betydning i forhold til færdselssikkerheden. Ja, ikke lige ordet risiko. Hvordan skal man betjene bilen ved hastighedsnedsættelse hen mod f.eks. rødt lys for at bruge mindst muligt brændstof? Man skal køre med lovlig og forsvarlig hastighed så længe som muligt, og så bremse hårdt til sidst. Nej. Man skal så tidligt som muligt træde koblingspedalen i bund. Nej. Man skal så tidligt som muligt sætte bilen i frigear. Ja. Man skal slippe speederen helt og så vidt muligt undgå et koble ud. Ud af væk fra indsættelse. Det er ned. Så det er, man kobler i, vil jeg sige. Hvilke lovbestemmelser gælder fra styretøjet? Styretøjet skal virke let, sikkert og hurtigt. Ja. Ved nye biler må det normalt være ret slør. Nej.
Ved kørsel med lav hastighed skal rattet let kunne drejes fra side. Hvilket forhold er gældende for narkotika som ulykke- og skadesfaktor? Det er ulovligt at køre bil eller blot forsøge det, hvis man har indtaget bevidsthedspåvirkende stoffer. Ja. Ved påvisning af bevidsthedspåvirkende stoffer i blodet straffes man første gang med bøde og ubetinget frakendelse af førerretten. Ja, det lyder rigtigt. Narkotiske stoffer i blodet forøger risikoen for ulykke væsentligt. Ja. Politiet kan til enhver tid kræve, at føreren afgiver spytprøve, svedprøve eller lader sine øjne undersøge. Ja, det er meget rigtigt. Hvilke lovbestemmelser er gældende for brug af lys? I lygtetændingstiden skal det anvendes kørelys. Nej. Ved kørsel i lygtetændingstiden skal anvendes mindst nærlys. Lygtetændingstiden er årsag 2 i regn. Yep. Lygtetid er en halv time. Nej. Halv time før solnedgang og solopgang. Nej. Det er ved solnedgang og ved solopgang. Hvilket forhold er gældende for manglende brug af sikkerhedsdele som skadefaktor? Risiko for at blive dræbt i en ulykke er mange gange større, hvis man kastes ud af bilen, end hvis man bliver i bilen. Hvis man ikke er spændt fast, kastes man oftest rundt i bilen ved ulykke. Ja. Man kan modstå det tryk, som opstår ved en kollision, når man ikke anvender sikkerhedssele. Blot hastigheden er under 50 km, eller blot hastigheden er under 30 km i timen. Nej, det kan man ikke. Man er ikke så stærk, selvom man til synligheden kan have muligheden for at tro det. Det er ikke rigtigt. Nej. Hvilket lovbestemmelser er gældende for baglygter? Ja. Baglygterne lys kan være gule. Lys. Altså med røde. Baglygterne lyser kun, når jeg træder på bremsen. Der er en måde, man kan... Man kan sige nej. Der er en måde, man kan få dem til at være tændt på dem. Jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer. Den siger ikke bremselys. Ja. Jeg håber ikke, det er en fejl. Hvilket forhold ved styreapparatet skal du være opmærksom på? Tung eller vanskelig styring er tegn på fejl. Når frem hjulene ikke straks følger rettets bevægelse, er det tegn på fejl, ja. Når frem bilens motor larmer mere end normalt, er det tegn på fejl, nej. Styreapparatet skal efterses, så frem det er for lidt væske på selve servosystemet. Ja. Hvornår kan politiet kræve, at du foretager udåndingsprøve til enhver tid? Det er ikke noget kun hvis, nej. Det er altid. Hvad skal du være særlig opmærksom på i forhold til træthed og bilkørsel? Opfattelse og reaktionsevnen svækkes ved træthed. Ved træthed har man svært ved at reagere rigtigt og hurtigt nok i vanskelige eller overraskende situationer. Ja. Har du kørt længe og kan mærke, at du bliver uopmærksom eller træt, bør du holde en pause? Ja. Men ja, du skal være. Men
kan have en tilbøjelighed til at overvurdere egne kræfter, når man kører længere strækninger om natten. Sikkert. Sidste spørgsmål. Hvilke lovbestemmelser er gældende for driftsbremserne? Driftsbremsen skal virke på alle hjul. Det var den anden, jeg har fået i dag. Driftsbremsen skal kunne bremse bilen sikkert, hurtigt og virksomt. Ja, driftsbremsen skal kunne bremse bilen sikkert, hurtigt og virksomt i alle hastigheder og belastninger. Ja. Lad os se, hvordan det er gået. Fejl. Okay. Nær en fejl. Hvordan skal man betjene bilen ved hastighedsnedsættelse hen mod for eksempel rødt lys for at bruge mindst muligt brændstof? Man skal så tidligt som muligt sætte bilen i frigear. Korrekt svar nej. Ja. Det er fedt. Jeg tror det er rigtigt. Ja. Sådan her. Og skal du være særlig opmærksom på i forhold til egen kørselskompetencer. Førerens valg af adfærd, hvilken er uafhængig af. Det er sjovt, fordi jeg har haft det her spørgsmål en anden gang, hvor jeg sagde nej. Sagde den, at svaret var ja. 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 Skidtbytte. Det er, hvad det er. Jeg vil vise jer nogle af de andre ting, lige snart jeg finder dem. Her har vi en af de sjove nogle. Hvilke lovbestemmelser er gældende for reflekser? Reflekser bagpå skal være gule. Nej, det skal det ikke. Det må de faktisk. Reflekser bagpå skal være røde. Korrekt svar? Nej. Du svarede ja. Ja. De påbudte reflekser bagpå skal være røde, og de må ikke være trekantede. Skal være røde. Korrekt svar? Nej. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der kan se en fejl her. Men jeg kan se en fejl her. Jeg tænker bare, at jeg vil vise jer den der video. Jeg synes godt nok, den er sjov og mærkelig. Men pointen er, at jeg har fået en fejl på en rigtig. En jeg svarede rigtigt på. Jeg ved ikke, om jeg skal følge med det. Jeg håber, det kommer ikke til at ske i morgen, når jeg har min rigtige test. Så lykke med det. Okay, jeg har til synligheden haft det her spørgsmål før, og jeg har svaret præcis det samme, så det er fordi det er, at jeg har til synligheden mixet det op i mit hoved med en af de andre, som er skidtpyt. Så min tanke med den her var rigtig, men på grund af en anden tanke, jeg havde, var den forkert. Okay, godt at vide. Forhåbentlig sker det ikke i morgen. Ser du den her? Den er ikke enig. Den synes jeg. Bilen skal betjenes således. Ja, først og fremmest, hvilket lovbestemmelse er gældende for miljørigtig kørsel? Bilen skal betjenes således, at den ikke støjer unødvendigt, eller udvikler røg og gasarter i unødvendigt omfang. Men hvis den ikke støjer unødvendigt, altså, så er der ikke noget problem. Det er den anden del, hvor den siger, eller udvikler røg og gasarter i unødvendigt omfang. Men når vi lige har snakket om unødvendigt, er det så ligesom, altså, siger den, at det andet så også er unødvendigt, og den ikke gør det, eller den gør det, eller den gør, hvad den siger, den gør det med det andet. Men den siger i hvert fald ikke, at den gør det med det første. Så den her del er en, der forvirrer mig, så den kommer jeg forhåbentlig ikke til at få i morgen, og hvis jeg gør, kommer jeg forhåbentlig til at kunne svare rigtigt på den. Korrekt svar er ja. Ja. Krydser fingre for i morgen, fordi det er så ekstremt. Men forhåbentlig skal det nok gå. Det består
Det er i hvert fald håbet. Så I vil se det i den her video, for jeg vil lave en video i morgen. Okay, så jeg er færdig med min teori nu. Som jeg har sagt flere gange, jeg har været ekstremt nervøs. Og jeg har dog trænet ekstremt meget, og til synligheden har det været nok. Fordi jeg har bestået med kun én enkelt fejl. Jeg har stadig ikke fået noget svar på, hvad for en af dem jeg har fået forkert. Fordi, her er det bare sådan, at når man har taget sådan en teori, så får du at vide, at hvor mange du har fået forkert, eller hvor mange du har fået rigtigt i hvert fald. Og så om du har bestået eller ej. Der stod, at jeg har fået 24 rigtige, og det er, at jeg havde en fejl, og så er jeg selvfølgelig bestået. Men jeg får en besked på e-boks på et eller andet tidspunkt, om hvilket svar jeg har fået forkert på, og hvad det rigtige svar er, går jeg ud fra i hvert fald. Og ja, så kommer jeg til at forhåbentlig kunne se der, at jeg så har bestået, altså, så jeg gud kommer til at stå et eller andet. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at se ud endnu, men jeg glæder mig til at se, hvordan det kommer til at se ud. Jeg kommer nok ikke til at vise det til jer, men i hvert fald, så er det sådan her lokalet ser ud. En fin lille tegning jeg lavet. Så det er bare, ja. Her er det, man går ind her, og så kommer man over og snakker med en person, der sidder her. Så skal man give ens papirer og alt sådan noget. Og ligesom at man har gået på en køreskole, og at her er det de har skrevet, at det er altså deres underskrift og alt sådan noget, og stempel og whatever de har. Og om du har været der alle de gange, du har skulle være der, før da du kan komme til teoriprøven. Så det, og så går man så over og finder der, hvor man får at vide, at man skal sidde. Så ja, det har jeg gjort, og det gik rigtig godt, og jeg er rigtig, rigtig tilfreds med, hvordan det er gået. Så stadig ekstremt nervøs, fordi at vi ved godt, hvad det betyder. Næste skridt er køreprøven. Og til den tid, vi har fået at vide, at det først bliver i januar på et eller andet tidspunkt. Så til den tid, så er det over en måned siden, så er det omkring 1,5 måned til næsten 2 måneder siden, at jeg har kørt sidst. Så ikke så godt, men skidt pyt. Vi må tage det, som det kommer, og forhåbentlig kommer jeg til at bestå det også. Men indtil det, vil jeg bare sige, at jeg har bestået min teoriprøve, og er rigtig, rigtig stolt af det, og glæder mig så meget til det her kørekort afsluttet. Så jeg ikke skal tænke på det mere. Men indtil det, håber I kunne lide at se den her video. Den første video, jeg har lavet på dansk. Håber den nogenlunde. Så vi ses. Husk, hvis der ikke kan lide at se mine videoer, er I velkommen til at se mere, og give det et like, eller kommentere nedenunder. Hvordan klarede I jeres køreprøve, hvis I har taget køreprøver? Hvor mange fejl fik I? Jeg er rigtig spændt på at høre. Og også har I prøvet flere gange. Det her var min første teori-eksamen, jeg har haft, og jeg bestod første gang, så jeg er rigtig glad for det. Men ja. Og hvis I også har nogle ønsker om, hvordan at I vil have andre videoer, eller hvad for nogle slags videoer I vil have, vil I have mere på dansk? Er det okay, det er på engelsk? I er velkommen til at sige det til mig, så ja. Indtil næste gang. Ha' det godt, og farvel!